Thor Høholt, her hjemme mod Vejle i U19-ligaen, der blev det desværre til et 1-0 nederlag. Hvordan oplevede du kampen? Jeg oplevede det som en kamp, hvor vi ikke er effektive nok, og vi lykkes ikke med de gennembrud, vi får, og så arbejder vi ikke nok hjem i perioder, og det koster. Nu går vi ind i slutfasen af den her U19-liga, og især i efterårssæsonen og også lidt ind i forsæsonen præsterede rigtig godt. Hvad håber du her på det sidste i U19-ligaen? Jeg håber, vi kan slutte året godt af med en god placering. Det er målet hele tiden har været, og jeg synes bare, vi skal køre på, selvom vi måske oplever noget modgang. Og som anfører og 3-års U19, der har du givetvis noget mere erfaring end nogle af de andre spillere. Og i sådan, efter sådan en tabt kamp der, er der noget, du går ind og siger til nogle af de lidt yngre, eller nogen, der måske ikke har prøvet lige så meget som dig? Det er klart, jeg kan gå ind og sige noget. Give noget feedback på dem og sige, hvad vi skal arbejde videre på. Ja. Fornemt. Tak for det.